tror, de fleste kender det der med, at der er nogle opgaver på jobbet, der er lidt mere spændende og sjove end andre. Og lige præcis en skal vi til nu. Det er med stor fornøjelse, at jeg kan byde velkommen til Diablos ordblinde uge. Og velkommen og godmorgen til dig, Randi Hedelund Jeppesen. Du er ordblinde konsulent og har dit eget firma, der hedder Hjælp til Ord. Og så er du selv ordblind og i øvrigt uddannet skolelærer. Det er fuldstændig rigtigt, og tak for, at jeg måtte komme. Jeg er så glad for, at du vil hjælpe os hele ugen med at sætte fokus på ordblindhed, og der er i den grad stadig behov for det. Jeg skal alle kende, at da vi mødtes for efterhånden en del år siden, der vidste jeg meget mere om ordblindhed, og var måske tilbøjelig til at falde i kategorien, der tænker, ordblinde, det er sikkert også folk, der ikke har styr på så meget. Og nu ved jeg jo meget mere om ordblindhed, end jeg gjorde før, men jeg kan fortælle dig, at det finder stadig sted. Jeg var til et arrangement her for nylig, hvor den sådan generelle oplevelse, der blev snakket om, jeg fortalte, at vi skulle have ordblinde uge, var, ordblinde er jo også dumme. Åh nej, lever det stadigvæk? Det er jeg rigtig ked af at høre, fordi det har ingenting med at være dum, eller ingenting med intelligens at gøre. Kan du ikke fortælle en gang for alle, hvad er ordblindhed? Jo, altså det nemmeste, det er nærmest at fortælle, hvordan man læser, hvis man ikke er ordblind. Så ser man et ord med øjnene, så er det ligesom et visuelt center bagerst i hjernen, der tager et billede af ordet, og så går det ind i venstre side af hjernen, hvor der ligesom sidder sådan et lydkort, der sætter lyd på ordet, og så ved man, hvad der står. Og det gør man også, selvom det er et vrøvleord eller et ord, man ikke har set før. Hvis man så har ordblinde vanskeligheder, så ser øjnene ordet, kameraet eller visuelt center i bagerst i hjernen tager billedet af ordet, men så sker der ligesom ikke noget som helst i lydkortet. Det er lydkortet, der ligesom ikke fungerer og ikke sådan automatisk kan sætte lyd på. Og det betyder altså ikke, at man ikke kan lære at læse og skrive, når man har ordblinde vanskeligheder. Det betyder bare, at det tager meget mere energi, fordi det hele det skal foregå inde i hukommelsen, som er det store center, der ligesom sidder midt inde i hjernen. Så derfor kan man godt blive træt og udmattet, når man har med læsning og skrivning at gøre. Men det har altså ingenting med at gøre, hvorvidt man forstår det, man har hørt. Jeg kunne se på det, da jeg så lidt provokerende fortalte dig det her, at det gør indtryk på dig, selvom du arbejder med det professionelt, dermed er vi ikke kommet videre. Ja, altså jeg synes jo, at det er jo så sørgeligt, fordi jeg ved jo, at der er rigtig mange ordblinde, der klarer sig helt utroligt godt. Og så gør det bare ondt, at det bliver ved med at være noget med dum og ordblindhed i sammensætning, fordi det har ingenting med hinanden at gøre. En af de ting, som vi jo kommer til her i den her uge at sætte fokus på, er jo det her med, hvor meget nemmere det trods alt er blevet at være ordblind, det her med, at teknologien virkelig er kommet og været en hjælpende hånd. Ja, ja. Og det er jo blevet meget nemmere på den måde, at teknologien gør, at man kan scanne en tekst og få det markeret og få det lyttet, og man kan høre lydbøger, og man kan høre læse ting på nettet, man bare kan markere og få lyttet. Så man faktisk reelt kan læse med ørerne, og man kan skrive med stemmen. Vi har fået en klage allerede inde på vores Facebook over noget af det, jeg sagde omkring, at vi skulle have ordblinde tema i den her uge. Det kigger vi på lige om lidt. Og så også nogle flere af de gæster, vi glæder os til at præsentere. Du har lagt et fantastisk program. Det bliver rigtig spændende. Men først lige god musik fra David Guetta og Bebe Rexha. Her er I'm Good Blue. Her til morgen starter vi ordblinde ugen på Diablo. Jeg har besøg i studiet af ordblinde konsulent Randi Hedelund Jeppesen fra Hjælp til Ord. Og vi fik en klage her til morgen på vores Facebook, og det var fordi, jeg i morges sagde, at det skulle blandt andet handle om ordblinde mennesker. Og så er der en lytter, der har skrevet, det hedder det ikke, det hedder mennesker med ordblindhed. Hvad er forskellen? Jamen, forskellen er jo, at hvis man siger, at man er ordblind, så er det ligesom om, at det er hele ens identitet, og det er det eneste, man er, det er, at man er ordblind. Hvis man siger, at man er et menneske med ordblindhed, så er man ligesom menneske først, og så er man så også ordblind. Altså sådan, at man er ikke hele sit handicap. Og jeg kommer rigtig tit til at sige, at jeg er ordblind, men det er jo... Det er noget andet, end hvis jeg skal tale om elever, fordi så siger jeg altid, at det er elever med ordblindhed, fordi at, så kan jeg ikke rigtig sige det på deres vegne jo. Ligesom når jeg omtaler mig selv, siger jeg, at jeg er småtyk. Andre vil nok sige, at jeg var
Kurdistan. Det er noget af det samme. En af de grunde til, at jeg er så glad for, at vi laver den her uge, det er jo, at der er en masse sådan fordomme og ting, vi bærer rundt med, som vi ikke rigtig kan forklare. En af de ting, jeg kan huske, vi sidste år havde besøg af en læge med ordblindhed, og det hun fortalte, det var det her med, at det er finere at have læst noget. Altså hun fortalte, hun kunne ikke komme til sine kolleger og sige, nu skal jeg høre, jeg har bare set det her nye YouTube-video med de her nye forskningsresultater. Men hvis hun sagde, jeg har læst det i The Lancet, præcis det samme, så talte det. Er det noget, du også oplever, det her med, at det er finere at have læst ting, end at bruge digital kommunikation? Ja, absolut. Og jeg hører stadigvæk rigtig mange mennesker, der siger, det har du jo bare hørt på lydbog. Eller sådan, nej, jeg har læst det, fordi jeg har fået det ind i ørerne, jeg har fordøjet det, jeg har forstået det, jeg har analyseret det. Så jeg har faktisk læst det, også selvom jeg har læst det med ørerne. Men den fordom, eller hvad skal man sige, er der stadigvæk, at det er lidt finere, hvis man har læst med øjnene, end hvis man har læst med ørerne. Og der er stadigvæk også rigtig mange, der kommer til at sige, men det er jo snyd, at du har bare hørt det. Men det er ikke bare at bare høre det, fordi det skal der altså også en hel del til for at forstå det. Og ja, der er noget med, at man har de her oplæsningsprogrammer, og jeg husker, at altså, din er jo på max speed. Altså, du kan jo nærmest høre hurtigere, end vi andre kan læse. Ja, det er rigtigt. Men det er jo også fordi, at jeg har 22 års erfaring i at bruge syntetisk tale, så jeg hører det ret højt tempo, når jeg bare skal høre en artikel, eller altså læse en artikel. Sådan noget, altså syntetisk tale, det var der ikke, da Carl O. Jensen skulle i gang med uddannelse. Carl O. Jensen er jo indehaver af C.C. Jensen, og en af de gæster, vi er rigtig glade for at præsentere i ordblindugen, han kommer i morgen tidlig, og jeg tænker, det må nok ikke have været helt det samme dengang, da han var ung og skulle uddanne sig, som det er nu. Nej, det er det slet ikke, og jeg glæder mig helt vildt meget til, at han skal være med her i radioen i morgen og fortælle om, hvordan det var for ham og er for ham. Og så er vi jo i en tid, hvor der er rigtig meget mangel på arbejdskraft, og man sorterer altså rigtig mange fra, hvis man siger, at ordblinde, de kan sikkert ikke finde ud af at være her. Det har Salling Group opdaget, og de er helt spor, hvor de altså, er i gang med det her, ikke? Jo, altså Salling Group, de vil virkelig gerne, de tror på, at man kan. Man har virkelig udviklet nogle evner, når man er eller har ordblindhed, fordi at man kan noget helt andet. Og Louise Gade fra Salling Group er med onsdag. Og en af de ting, som jeg synes er rigtig spændende, det er det her med, at der er faktisk rigtig mange ordblinde, der har succes som iværksætter i erhvervslivet, fordi en af de gaver, man får som ordblind, det er jo det her med, at man er nødt til at bruge folk til at have netværk til nogen, der til at hjælpe, ellers kan man ikke komme på toget, hvis man ikke ved, hvor det kører. Præcis, og netværke, det er vi faktisk ret gode til, også at lige ringe i stedet for at maile og sådan, ja. Og det er jo noget af det, der tit gør en forskel i erhvervslivet, man får succes. Præcis. Der sker en masse på Sydfyn her i ordblinde ugen, og det skal det handle om lige om et øjeblik, hvor vi lige tager en rundown på, hvad du har mulighed for at opleve, hvordan du kan blive klogere. Men først god musik fra Lucy Pearl. Her er Don't Mess With My Man. Klokken er 18 minutter over 9. Og det er i dag, vi starter ordblinde ugen på Diablo, der har besøg her i studiet fra Hjælp til Ord. Randi Hedelund Jeppesen, ordblinde konsulent. Og vi har fornøjelsen af dig her i ordblinde ugen, det havde vi også sidste år. Det er jeg rigtig glad for, og du har også været med til at planlægge, at vi får en rigtig, rigtig spændende uge. Men de andre 51 uger på året, der laver du også det her, bare ikke her. Ja, præcis. Altså, jeg har jo fokus på ordblindhed i alle mine vågne timer, skulle jeg næsten lige til at sige. Også fordi, at jeg jo selv har ordblindhed, så det er jo en virkelighed for mig altid. Og noget af det gør, det er, at du blandt andet hjælper lokale uddannelsesinstitutioner og deres medarbejdere til bedre at forstå det. Altså, ja. Forstå, hvad er det, der hjælper? Hvad er det for mekanikker, det handler om? Ja, ja. Jeg er ude på alle 14 folkeskoler her i Svendborg og laver sådan kurser for de nytestede elever og deres læsevejledere, og det er rigtig spændende. Og der har jeg erfaret, at børnene, de kender rigtig godt to YouTubere fra, som har en kanal, der hedder Kender Du Det, som to YouTubere, der også er ordblinde, og dem skal vi have med i radioen på fredag. Det glæder jeg mig sindssygt meget til. Og det er sådan noget, man lægger noget ud, så er der 1 million seere lynhurtigt, ikke? Det kan da godt være, ja. Nej, det bliver så godt. Udover det, så, altså udover det, vi har her på Diablo i ordblinde ugen, så er der også aktiviteter rundt omkring i det sydfynske. Hvad er der mulighed for at opleve? Der på tirsdag, altså i morgen,
der er der et arrangement på biblioteket fra kl. 17 til kl. 19, hvor jeg sammen med Signe Marie, som laver sådan noget fe-arbejde, eller hun har fairy work, og hun er gadekunstner, og hun er også ordblind og vil fortælle om, hvordan det er for hende at være ordblind. Og så, når vi lige har fortalt lidt om ordblindhed, så tager hun simpelthen de børn, der er med ud og laver noget cirkus. Og så er der jo på VUC både i Forborg og i Svendborg henholdsvis onsdag og torsdag HFVUC mulighed for at høre meget mere om, hvad ordblindhed egentlig er, ikke? Jo, på onsdag er det i Forborg, hvor jeg også skal holde et foredrag, og på torsdag kommer Karina, som var hende, der var med i det der DR-udsendelse, som var der sidste år, Vi er ordbildende, tror jeg, de kaldte det på DR. Men det er Karina, hende med det lyse hår, som var frisør, der kommer og holder foredrag om, hvordan det er for hende at være ordblind. Og noget af det, der jo altså kommer til at ske i den her uge forhåbentlig, er, at vi kommer sådan lidt mere omkring, hvilke muligheder der er som ordblind, for der er jo rigtig mange hjælpemidler, der er rigtig mange gode veje at gå. Og så også måske få gjort op med myten om, at ordblinde mangler andre færdigheder end bare evnen til at omsætte bogstaver til lyd og omvendt. Ja, det håber jeg virkelig, vi får lavet om på den fordom, at man kan se, at det har ingenting med det at gøre. Men skal vi ikke give håndslag på det, og så sige, så vi skal sparket ordblinde ugen i gang? Jeg vil gerne lige sige, at man til de arrangementer, der er, der, det er gratis, men man skal lige gå ind og få billet enten på biblioteket eller på VUC's hjemmeside. Sådan givet videre, og så er vi i gang med ordblinde ugen. Tusind tak, vi ses i morgen tidlig. Det gør vi. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.